Mathis Million her. 7. december er her. Og i dag har jeg en pakkeåbning igen. De sidste tre pakker. Messi-pakkerne. Jeg er Joshua her. Hvad så? Jo. Yeah. Og det er tid til at åbne Messi-pakker. Josh, du får lov at åbne en enkelt af pakkerne. Ja. Og det bliver pakke nummer 2, du får lov at åbne. Den er her. Du skal ikke åbne den endnu. Bare lige med bare så ved du, jeg har ikke en fjerneste idé om, hvad fodboldkort er. Nej, jo, jeg har en idé om det nu. Lad os bare se, hvor du åbner det. Jeg har ikke ret meget af bilen. Nej, fuck det. Det kan være, du har noget held. Ja. Åbner her. Jeg har ikke været heldig, så. Åbner første pakke. Jeg er også mega heldig med fodboldkort. Ja. Lad os se her, hvad det er. Ja, yeah. Oh god, det er virkelig svært det her. De skal lige vende samme vej alle sammen. Okay. Key player Coke. Coke? Oh, vi fik One to Watch Martin Ødegaard. Der er ikke en fjerneste idé om, hvad det er. Det er en sej dude. Han er kun 16 år, og han spiller for Real Madrid. Okay, han er ret sej. Ja. Fik vi Lucas Moura. Ja. Jeg tror, du skulle tage at sige Lucas Graham. Mario Mandzukic. Super Mario. Erik Durm igen. Soren Tosic. Nu er det din tur til at åbne en pakke, Josh. Ja. Lige om lidt. Det er pakket, jo. Du åbner den bagfra. Ja, sådan der. Du kan også åbne den deroppe. Har du til din ud. Tak, det er lort. Tak. Lad os se, om du har luck. Ja. Jeg håber, jeg er med. Jeg håber, jeg er lukket. Åh, god. Jeg håber, jeg unlocker det hele. Okay, så. Jeg kigger lige væk, og så ligger dem, der vendte den anden vej. Lad os se. Hvad fanden du har givet os? Cashew. Hvad fanden er Cashew noget? Ja, Cashew noget. Buffon. Ham kender jeg en, der bliver glad for. Jeg fik ekstra small. Se, du gav mig ekstra small. Fedt, man. Jeg aner virkelig ikke, hvad det er. Er jeg god? Er jeg lucky? Ligner det lucky for dig? Ja, det gør det. Det er det også. Det ligner lucky for mig, og jeg har... Oh my god. Holy fuck, der er en skelet efter mig. Brozovic i Dynamo. Og Hazard i International Star. For første gang nogensinde har jeg fået tre specielle kort i en enkelt pakke, Joshua. Halvdelen af pakken var sjældne kort. Nice, man. Piqué. Ja. Jeg er virkelig lucky. Lucky cards. Yeah. God pakkeåbning, jeg tager ud af det. Okay, og så mangler vi kun en enkelt pakke, som jeg lige åbner. Dam dam. Dam dam. Dam dam. Dam dam. Hvor sjældne var den der, du gav mig? Der er kun fire af dem. Er det der, er den der med autograf på, du gav mig? De kommer at være 32. pakke. Er der kun fire af dem med autograf? Ja, der er kun fire forskellige med autograf på. Du gav mig lige en af dem. Hvad så eddernæmme så lidt? Jeg har stadig ikke en fjerneste idé om, hvad det er, du snakker om. Okay, jeg gør lige hurtigt sådan her. Ej, ned på. Så vi ikke nå at se, hvad de specielle kort var. Stefan Lichtsteiner. Lichtstein. Diego Lopez, ja. Roman Weidenfeller, endnu en fra Røgsesol. Teammate Mario Lemina. Morten Gamst Pedersen i fans favorit. Det er meget godt. Yes, Kevin De Bruyne i International Star. Spiller for Manchester City. Yndlingsholdet. Yes, det var sgu meget godt. Det var så den pakkeåbning, og det var den sidste pakkeåbning. Højst sandsynligt i julekalenderen, der var. Hvem ved, måske kommer der flere. Måske gør der ikke. Surprise! Yes. Men, ja. Det er en surprise. Ja, om der kommer flere. Mm. Men ja, vi ses så. Bye bye.